Ja. Velkommen alle sammen til Vismas Golfsdag. Det er jo et fantastisk vejr, vi skal ud og gå i. Og jeg er utrolig glad for at se, at vi samler så mange. Jeg forventer en hyggelig golfdag med en masse nye mennesker, man skal møde og hygge sig sammen ude på golfbanen. Fantastisk vejr. Det bliver rigtig dejligt vejr. Det er jo allerede 23 grader og solen skinner, så det er perfekt. Og vinder af Visma Masters på Intermediabanen med 25 point, Jesper Friise. Og Jesper han får et weekendophold og bolcher sponsoreret personer. Og så kommer vi til vinderen af Visma Masters med et handicap på 4,6, gik brutto 1 over par. Så synes jeg, man fortjener at vinde. Med 40 point, Per Møller. Og det har været et super arrangement. Vi er jo herude i Ishøj, på grund af, at vi er med i erhvervsnetværket, og så vi så en mulighed for måske at kunne ligesom lave noget lidt anderledes end det, vi er kendt for at lave løn og regnskab og HR. Så vi fik samlet en masse forretningsforbindelser, kunder og så videre, og det synes jeg gik rigtig, rigtig godt. Ja, det tror jeg, fordi hvis vi kan holde lige så mange til inden igen næste år, og få tilbagemeldinger og positivt. Nu må vi se, når vi sender evalueringen ud, hvad de siger, men jeg synes, det er en rigtig god måde at prøve at få blandt andet at få vores navn ud blandt nogen, som måske ikke lige kender os.